Yes, sådan vil jeg være 10. Der kommer også sådan en, en krimifilm på Danmarks Radio. Jeg har det lidt varmt, det er, som om der er ekstra meget varme på nu. Så jeg vil være træt og sådan noget. Jeg har jo spist popcorn, jeg har jo spist alt muligt, men jeg tænker bare at spise et eller andet også nu. Jeg ved ikke, jeg har brug, men det kan være, jeg tror, hvis jeg bare uploader, måske senere, jeg kan godt se den film nu. Så, man skal spise det der ost, der er så tør, man skal spise pikantos. Der bare ligger og kloget det der Star Trek hele dagen og nyheder. Så nu vil jeg se lidt af den der, sådan en engelsk krimi, gysagtigt. Lad os gemme det der oster til mit morgenmad, faktisk. Så det er så bare tirsdag morgen, altså, så langt min YouTube-pind kommer fredag om en uge. Altså, der er langt bare til på fredag og mandag aften nu. Så langt til bare på fredag, når man sidder. Altså, på fredag skal jeg vente en hel uge mere. Så der sker jo ikke rigtig noget før. Jeg har fået udbetalt nogle ekstra penge. Nå, så har jeg taget 2, der er ikke meningen. Men det gør vi så bare. 2 rugbrød med pikantost. Jeg ved ikke, hvorfor jeg er så varmt herinde. Men også fordi solen har selvfølgelig solen har stået og kogt ind i min lejlighed. Der er ikke noget varme på radiatoren. Jeg må lige fjerne det der tæt. Jeg har lidt varme. Fjernet tæppet her. Jeg vil se lidt af den der krimifilm på det et nu. Det handler om en eller anden mor på en striber på Montmartre i Paris eller sådan.